Han skal springe fra 72 meters højde, og der er nu ingen vej tilbage. Jeg tænker, nu dør jeg. Nu er jeg færdig. Nu er Gustav Salinas færdig. Altså, nu er jeg kaput. Jeg tror ikke, jeg skulle dø. Der var sådan en lille fornemmelse af, at jeg stadig er i live, altså. Det var så hårdt. Det var virkelig hårdt. Da manden tager fat i mig og får mig ned, så er jeg bare i chok. Altså, jeg er fuldstændig larm. Jeg kan ikke tale, jeg kan næsten ikke gå, jeg kan ikke bevæge mig. Gustav, hvordan var det? Gustav, du er helt blegset. Dine øjne er helt floppet op. Jeg troede virkelig, jeg skulle dø. Nej. Ej, nej. Nej, du kan ikke engang tale. Og mens Gustav kommer til sig selv, er det blevet Alexanders tur til at vise, at han er en rigtig mand. Ej. God tur! Jeg kommer ikke til at gøre det. Altså, jeg kommer nok til at være der en halv time der. Det gør det. Du skal nok komme ud over. Ej. Han har jo totalt stolt over mig. Men nu ved han jo, nu er det hans tur, ikke? Og jeg kan bare se hans ansigt.